Den fynske landsbys skole stammer fra Tåsinge. Den er bygget i 1820'erne som en reaktion på skoleloven fra 1814. I den lov der blev det nemlig bestemt, at nu skulle alle børn i alderen fra 7 til 14 år modtage undervisning. Og det krævede selvfølgelig nogle flere og nye skolebygninger for at få plads til alle de her børn. Bygningen er jo lavet i mursten og med tegltag, modsat de fleste andre bygninger her i den fynske landsby. Og det er et tegn på, at man betragtede det som en bygning af en vis status. Det var indbyggerne i Tåsinge, som indsamlede penge til at kunne bygge skolen. Men det var kammerherren på Valdemars Slot, som jo ejede hele Tåsinge, som lagde jord til skolen. Og derfor kom den også til at hedde Frederik Juels Skole. Lad os gå indenfor. Skolens første lærer hed Erik Henrik Rasmussen. Han var uddannet fra Brahetolleborg Seminarium. Og det var faktisk lidt særligt, for det var langt fra alle landsbybørn på det her tidspunkt, som fik en uddannet lærer. Men uanset sin uddannelse, så var han altså mere interesseret i landbrug end i undervisning, hedder det så. Der knytter sig det interessante rygte til lærer Rasmussen, at han måske var kammerherre Juels uægte søn. I hvert fald var det kammerherren, der betalte for hans uddannelse, og det var også ham, der sørgede for, at han blev skolelærer her i skolen. Og desuden så blev den lille Erik båret til dåben af sin moster, som var husholderske på slottet. Da mosteren blev gammel, der flyttede hun ind hos Erik Rasmussen og boede der til sine dages ende. Og det har altså fået nogen til at tænke, at det nok i virkeligheden ikke var en moster, men moren, der bar barnet til dåben, og som bare lod sin søster svoger adoptere ham for ikke at skabe skandale. Altså, jeg ved det jo ikke. Men historien er god, og den er selvfølgelig ikke helt usandsynlig. Skolen her er en typisk landsbyskole, hvor både drenge og piger fik undervisning sammen. Men de var dog delt op, så drengene sad i den ene side og pigerne i den anden. På byskolerne der havde de forskellige skoler, alt efter man var drenge og piger. Eleverne de fik undervisning, som det var skrevet i skoleloven fra 1814. De skulle have regning, skrivning, læsning og kristendom frem for alt. Så skulle de også have sang og gymnastik. De skulle helst have gymnastik en time om dagen. Så det her med bevægelse i skolen, det er altså ikke noget, vi har fundet på i nyere tid. Da Frederik Juels skole åbnede i 1827, der var der 79 elever, fordelt på to klasser, den ældste og den yngste. De to klasser var her på forskellige tid, for der var simpelthen ikke plads til alle sammen på en gang. Da elevtallet toppede i 1870, der var der 101 elev indskrevet på skolen. 50 i den ene klasse og 51 i den anden. Så de har siddet rimelig tæt ved pultene, kan man godt forestille sig. Skolen her den eksisterede helt frem til 1956 som aktiv skole. Og det betyder, at der jo faktisk er mange nulevende folk på Fyn og omegn, som kan huske at have gået på skolen. I 2014, i forbindelse med 200-året for skoleloven, der inviterede vi til gamle elevfest for tidligere elever på Frederik Juels skole. Omkring 30 tidligere elever dukkede op og for at fejre jubilæet og for at gense deres gamle skole.